Hej, mit navn er Floppy, fluen Floppy. Jeg bor i en troldehule under centraltårnet på Gurre Slot. Slottet er godt nok blevet til en ruin, men troldehulen er der stadig. Jeg er en rigtig trylleflue, og jeg ser ofte meget forskellig ud, alt efter mit humør. Jeg bor sammen med en styg og dejlig troldefamilie. Familiens overhoved er far Forkrog, og han er en meget gammel trold. For mange år siden fik han troldehulen foræret af kong Valdemar Atterdag. Inde i hulen er der 12 døre, og bag hver eneste af dem er der en hule. I disse huler bor månedstrollene. Månedstrolde er sådan nogle trolde, der kun er aktive en måned om året. I december måned lever den særlige type trolde, som vi kalder nisser. Her ser du nisserne Krudt og Kanel, som er salutnisser. De vil meget gerne affyre en julesalut, men har ofte meget svært ved at finde julekrudtet. I januar kommer den store Gluk-trold ud af sin hule. Han er en mærkelig trold, der har 2 ansigter, så han på samme tid kan se fortiden og fremtiden. I marts måned kravler Tort-trolden baglæns ud af sin hule. Han er en rigtig gylletrold, der ligesom flodhesten spreder sin gylle ved hjælp af halen. Det lugter slemt, men det er godt, hvis man skal jage en præst ud af troldehulen. I juni måned kommer der ikke nogen trold ud af hulen. Nej, der kommer en heks, fordi juni er heksens måned. Hun hedder Hekla, fordi hun hvert år flyver op til vulkanen Hekla på Island, når det bliver Sankt Hans aften. I juli sniger slangetrolden Cæsar sig lydløst ud af sin hule. Han er en slange med arme og er opkaldt efter kejser Julius Cæsar, som for næsten 1000 år siden har lagt navn til juli måned. I november vælter tissetrollene nord og vind frem for deres hule og går straks i gang med at lave store mængder af iskold novemberregn. Jeg, Floppy, fortæller dig hele historien i bogen 13 trolde, og jeg kan love dig, der er vild gang i både trolddommen og trøllerier, men også i historier om de mennesker, der bor tæt ved troldehulen. For som du måske ved, lever trolder og nisser inde i vores fantasier, og det har de gjort lige siden de første mennesker gik rundt på jorden for mange, mange år siden. Rigtig god fornøjelse.